Skal dage altid være så lange? Typisk, bro. Nå jo, jeg mangler hans penge. Han skal altid tjekke op planterne. Han er ikke engang god til det. 2 sekunder. Jeg skal lige se om den her. Den virker faktisk. T. Sådan, det er Bent. P. Okay, Bent T-Pay. Paycheck. Perfekt. Så de kunne lægge pengene ind. Sådan. Må jeg hellere give det til Bent, før han går hjem. Bents paycheck. Hej Bent. Her er din paycheck for ugen. Tak. Held og lykke med hvad end du har gang i. Hej hej. Hej. 2 minutes later. Hvor spiser du pengene? Det er fordi... Det er mest fordi, at det smager godt. Det er penge. Det smager godt. Du har lige mistet 200 euro. Nej, for det ligger nede i min mave. Og hvis der er nogen, der vil købe mig, så ligger det nede i min mave. Og så er jeg dyr. Der. Men når det kommer ud af numsen. Så koster det penge, der kommer ud af min numse. Og så det er også dyrt, og så får jeg flere penge. Okay, nu kommer jeg med et rigtigt. Ja, hvis du ikke ved det her, så er du fyret. Hvad er 1 plus 1? 5. Du er fyret. Nej. Hjælp mig. Tilbage.